Hej og velkommen til. Sådan helt hjemmegjort har jeg besluttet mig for lige at lave en kort instruktionsvideo, som handler om, hvordan man sætter twisty feet på grundtrinnet i Charleston. Det er nemlig noget, som får røgen til at komme ud af ørerne på de fleste almindelige mennesker, så det er meget normalt. Men det er til at gå til. Det kræver bare lige, at man giver det lidt tid, øver sig en lille smule, og nu får du altså den her video, så du kan stå derhjemme og smugtræne i trygge omgivelser, uden at nogen kigger på. Og så kan du komme ud og fyre den af sammen med os andre, når den sidder. Jeg viser lige, hvad det er, at jeg taler om. Her skal vi lige have den rigtige vinkel. Her er en twisty feet. Og lidt fra siden. Det er altså den her bevægelse, vi gerne vil have kombineret med Charleston grundtrin. Som jo egentlig er et godt sted at starte. Charleston grundtrin består af 2 små trin frem og 2 små trin tilbage. Sætter venstre fod frem, rører lige ved gulvet fremme, her med højre fod. Vi sætter ikke vægten på, her den rører frem lige ved gulvet herfra. Sætter højre fod tilbage, og tilsvarende rører vi lige ved gulvet heroppe. Frem, vi siden fra siden. Charleston danses på forfoden, så man har mulighed for, hvis jeg viser det lidt langsomt, så er det til at se, at vippe op og ned, hænge lidt i lægmusklen, lad hælen komme næsten ned til jorden, men lige bremse inden. Slipper godt i knæene, så der er masser af stødabsorbering. Og en anden ting, vi får lige et lille trick her, nu når vi skal øve en masse af den her. Så er det ret vigtigt, at man ikke står alt for fast på gulvet. Nu har jeg sådan nogle almindelige gummisko på her. Dem står jeg lidt, der kan jeg godt mærke, der er lidt modstand på her. Så har jeg taget sådan nogle strømper her, jeg ikke rigtig skal bruge til så meget andet. Og den krænger jeg sådan lige ud over skudsneden. Så er der nemlig sådan en dejlig flade her at glide på. Og jeg har stadigvæk hælen fri. Sådan lidt ligesom en bremse på rulleskøjterne, jeg kan bruge til ikke at skøjte fuldstændig rundt. Godt, lad os se lidt på det. Vi skal have hælene, som sagt, til at komme ind og ud. Ind og ud og ud og ud. Det er relativt enkelt på denne her måde. Nu sætter vi det imidlertid det ene ben foran det andet. Og her skal hælen også ind og ud. Hvis I forestiller jer, at jeg står på en linje, så kommer hælen ind over den der linje og ud. I modsætning til sådan noget her. Så her er vi. Kig bare ned og tjek, at hælen er inde og ude og inde og ude på samme tid. I modsætning til tit så vil de gerne ligesom følge sådan. Det er en anden dans. Så det skal vi ikke. Ja. Selvfølgelig skal vi også lige prøve den af. Og her er en lille øvelse, man kan gøre derhjemme. Hvis man lige har et lidt plads at gå på, eller man kan, hvis man har en gang eller et eller andet, så kan man sætte det ene ben foran, sådan her, sætte det andet ben foran. For eksempel så kan man tage 4 af hver, skal vi sige 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, bare for at vende sig til det. Man kan sige 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og man kan sige 1,
så er den altså ved at være der. Hvis jeg starter med at sige 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Når jeg kan det, så siger jeg 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Og 1 ligger altså på hælene inde mod hinanden. Når jeg kan det, så kan jeg sige 1, 1, 1, 1. Hver gang vi tager et skridt, så kommer hælene altså ind. Hver gang vi lander, indad, ind, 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 ud, ind, ud, ind, ud, ind, ud, ind, ud. Og så, det var jo fremad. Så det, nu skal vi finde midten her. Det skal vi jo også gøre baglæns. X antal. Og så kan vi sige 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4, eller 1, 2, 1, 2, 1, 2, eller 1 og 1 og 1 og 1 og 1. Og så skal vi bare sætte dem på Charleston grundtrin, som jo går frem og noget dybt, tilbage og noget dybt. Man må selv bestemme, om man starter på højre eller venstre. Det er simpelthen så dejligt, at man ikke skal skrive mere på det. Jeg kan bedst lige starte med venstre, så det gør jeg. Ja, der bliver 2 vok på hver ben. I starten, mens jeg øver, så holder jeg tæerne på gulvet her. Sådan lidt dovent, men efterhånden, som vi kan få lidt fart på, så skal jeg ikke bekymre mig så meget om balancen længere. Og så kan jeg slippe lidt her. Bøje op efter et knæ. Holde knæene nogenlunde samlet. De havde jo sådan nogle kjoler på ned hertil, så de kunne jo ikke rigtig så meget af det der. Vi får kigge herfra og efter. Godt. Til allersidst, så skal vi lige se det med lidt musik. Det er yndlingsbandet Six City Stompers. Det var det. God fornøjelse derhjemme.